Booster! Hey, se! Det er Booster og Scout. De er ude at lege i sneen. De morer sig med at rutsche og glide rundt. Halløj, her snemand! Hov, hvad har Scout fået øje på? Hun ser godt nok begejstret ud. Hvad kan det mon være, Booster? Åh, oh, wow! Det er en frossen dam! Se, hvordan Scout skøjter på isen. Hun er godt nok god, hva'? Kom, Booster. Du skal da også prøve. Ups, forsigtig. Nå, stakkels Booster. Isen er godt nok glat. Men det holder ikke Scout tilbage. Se, hvordan hun skøjter. Jeg tror, Booster er bange for den glatte is. Kom nu, Booster. Du behøver ikke være bange. Ja, sådan der. Du skal nok få styr på det. Og snart skøjter Booster på livet løs. Han giver den hele armen. De synes begge, det er super sjovt at skøjte på isen. Hvor er du god, Booster. Scout er meget imponeret. Hold da op. Se, hvordan Booster flyver gennem luften. Åh, se. Han har knækket isen. Den slår rigtig mange sprækker. Hele vejen omkring Scout. Hun er fanget. Booster, hvad vil du nu gøre? Hvis du kommer tættere på, knækker isen helt sikkert. Super idé. Isen knækker ikke under her snemand. Vil du ikke nok hjælpe her snemand? Se, der kommer han for at redde Scout. Godt gået, her snemand. Og det var hurtigt tænkt, Booster. Jeg tror, Booster og Scout har fået nok skøjtesjov for i dag. Tak, her snemand. Hej, hej, Booster. Hej, hej, Scout. Kan vide, hvad Booster og Digger laver? Nej, hvem har malet det? Jeg kan næsten gætte, at de har lyst til is, hva'? Digger, det kalder jeg en kæmpe isvaffel. Øj, se, der kommer isbilen Iggy. Booster og Digger vil have Iggy til at hjælpe dem med at lave kæmpe isen. Lad os nu se. Åh, kirsebær. Mmm, det er en super lækker smag. Den tager vi. Wow, se lige al den is. Godt, nu skal vi bruge en blå is. Blåbær. Perfekt. Åh, hvor ser den lækker ud, Booster. Okay, så gælder det gul. Banan. Ja, godt valg. Vil du have mere? Okay, men så må det også blive den sidste smag. Ellers bliver den for stor. Så bliver det æble. Den her is kommer bare til at smage så godt. En sidste anstrengelse, Iggy. Pas på, isen er vakkelvogn. Hold den stille og roligt, Digger. Robin kommer for at hente Scout, så hun kan se, hvad Booster og Digger har lavet som hendes fødselsdagsoverraskelse. Følg efter Robin, Scout. Tillykke med fødselsdagen, Scout. Det er den største is, jeg nogensinde har set. Åh nej, Digger. Pas på, Scout. Der var det nær gået galt. Pus lyset ud, Scout. Så er det bare om at gå ombord i isen. Mmm, lækkert. Hej, Booster. Sikke en fin blomst, hva'? Og hvor er det en smuk solskinsdag. Booster er i tophumør i dag. Og se lige der. Et lækkert, saftigt rødt æble. Se, jeg kommer afsted, Booster. Du skal i skole. Timen er allerede begyndt. Au for den. Jeg tror ikke, læreren er tilfreds med, at du kommer for sent, Booster. Du må hellere følge godt med i timen. I dag skal I lære at køre mellem trafikkejler. Her kommer Robin. Følg nu med, Booster. Du må koncentrere dig. Uha. Læreren ser slet ikke glad ud.
Så skal der køres langs kejlerne. Orange bus lægger ud. Stille og roligt. Sådan. Læreren ser tilfreds ud. Så er det din tur, Buster. Held og lykke. Hov, ikke så hurtigt, Buster. Du vælter alle kejlerne. Du skal holde dig inden for kejlerne. Åh, altså. Det var ikke det, I havde lært at gøre. Så kan du lære ikke at køre for hurtigt. Læreren er meget skuffet. Skoledagen er slut. Så er det tid til at køre hjem. Buster er så ked af, at han ikke gjorde, som han fik besked på i timen. Måske skulle han lige sige undskyld til læreren. Læreren ser rigtig træt ud. Det har også været en lang dag for hende. Hun kunne nok godt bruge lidt opmuntring. Så hvad med... æblet! God idé, Buster! Det er vel nok sødt af dig. Nu har du mundret din lærer op. Kom så, Buster. Nu skal det nok lykkes. Stille og roligt. Sådan. Du koncentrerer dig, og det går rigtig godt, Buster. Du klarede det. Godt gået, Buster. Flot klaret. Her kommer bussen Buster og traktoren Terry. De skal vist til at køre om kap. Buster ser meget selvsikker ud, hva? Terry virker ikke særlig imponeret. Gav vide, hvem af dem, der vinder. Så er det nu. Klar, parat, kør! Og så er de i gang. Buster lægger sig straks i spidsen. Kom nu, Terry. Du kan godt. Terry er vist ikke helt så hurtig som Buster. Vent. Hvad laver han? Hvor er du fræk, Buster? Han blærer sig. Stakkels Terry. Buster er helt sikker på, at han nok skal vinde. Men du er altså ikke i mål endnu, Buster. Bare kør videre, Terry. Du har stadig en chance. Ej, du skal ikke drille Terry, Buster. Det er ikke særlig pænt af dig. Kom så, Terry. Du skal nok vise Buster, at det ikke kun kræver fart at vinde et kapløb. Buster ligger langt foran nu. Se, hvordan han drøner gennem alle mudderpølene. Jeg ved, det er varmt, Buster, men det går ikke at være træt nu. Du har ikke gennemført løbet. Se, der står et æbletræ. Buster har vist tænkt sig at tage en lur i skyggen. Frække Buster. Du er vist blevet lidt for selvsikker. Uha, Buster er faldet i søvn. Og se, hvem vi har her. Terry Traktor. Det er lykkedes ham at overhale Buster. Buster, dit fjollehoved. Du har sovet for længe. Og så suser han afsted mod mållinjen. Der venter ham nok en ubehagelig overraskelse. Du er der næsten, Buster. Men hvor er Terry? Nå, der er han. Terry kom først over mållinjen. Du skulle ikke have sovet så længe, fjolle Buster. Og du skulle ikke have blæret dig sådan. For så kan du lære, at man vinder ved at tage det stille og roligt. Hej hej, Buster. Hej hej, Terry. Hej med dig, Buster. Det ligner en varm dag i ørkenen. Nøj, har du lige set det der? Et stort bjerg, og der kommer røg ud af toppen på det. Hvad var det? Det er sportsvognen Rita. Hun drøner afsted mod det rygende bjerg. Hun vil vist gerne køre om kap. Buster og Rita racer gennem ørkenen sammen. Rita kører fra ham. Kom, Buster, efter hende. Buster bruger rampen til at indhente Rita. Det var et sjovt kapløb til toppen. Men se, hvad er det? Varm flydende lava. Jeg tror, det her er en vulkan. Den kan gå i udbrud når som helst. Åh, Buster, pas på stenen. Åh nej, den faldt ned i lavaen. Der skete ikke noget. Åh nej, jeg tror, vulkanen går i udbrud. Se, jeg kom væk derfra, venner. Åh, det sprutter med ildkugler fra vulkanen. Pas på, de er super varme. Åh nej, Rita sidder fast i sandet. Buster samler sit mod og hjælper sin nye ven. Det var flot, Buster. Og skynd jer så væk derfra.
Hurtigere! Hurtigere! Det var godt nok tæt på. Der kommer brandbilen Ashley. Hun ser ikke glad ud. Nu skal hun slukke alle brandene. Buster og Rita siger ikke noget. De fik jo ikke vulkanen til at gå i udbrud med vilje. Det var tæt på at gå galt. Men Buster fik da en helt ny ven ud af det. Hej, hej, Buster. Hej, hej, Rita. Hej, Buster. Hej, lille Robin. Nemlig, Buster. Du skal se begge veje, før du kører over skinnerne. Hold da op. Der var det ved at gå galt. Ser toget Suki slet ikke, hvor hun kører? Der kører politibilen Otis. Der må være noget galt. Hurtigt, Buster. Måske kan du hjælpe. Åh, nej. Suki er faldet i søvn på arbejdet. Hvis der ikke er nogen, der standser hende, er det ikke til at sige, hvor hun ender? Hvad skal vi dog gøre? Vent! Jeg tror, Buster har en idé. Et ræb? Godt tænkt, Buster. Du kan bruge det til at sænke Sukis fart. Godt grebet, Robin. Sådan. Træk til. Du kan godt. Åh, nej. Rebet knækkede. Suki er fortsat løbet løbsk. Og jeg tror, hun kører hurtigere nu. I er nødt til at indhente hende. Hurtigt. Hvad har Buster nu fået øje på? Åh, nej. Det er Digger. Suki er direkte på vej imod ham, og det har han slet ikke bemærket. Der er et spor til, og det løber op ad bakken. Pas på, Buster. Det var tæt på. Godt undvede, Buster. Du er nødt til at skifte spor, Buster, så Suki kører op ad bakken. Skynd dig, Buster. Du kan godt. Du er der næsten. Ja, du nåede det lige. Godt gået, Buster. Du fik skiftet spor. Suki er på vej op ad en stejl bakke. Det skal nok sænke hendes fart. Sådan. Nu er hun omsider stoppet. Jeg tror, Suki vågner nu. Hvor er det godt, at ingen kom noget til. Godt gået, Buster. Du hjalp Otis og klarede ærterne. Nej, se. Det er Buster, vores yndlingsskolebus. Men vent. Du ser ikke lige så lys og gul ud, som du plejer. Åh, Buster. Jeg tror, du trænger til en ny gang maling. Du ser lidt snusket ud. God idé! En tur på malerværkstedet skal nok gøre godt. Han ser ud som en glad kunde. Buster glæder sig sådan til at få en ny, frisk gang gul maling. Han kommer til at blive så god som ny. Jamen dog, hvad var det? Du sprang helt i vejret, ikke Buster? Åh nej, Buster fik lavet rod i malerdåserne. Jeg tror ikke, han har indset det. Bliver det den rigtige farve? Så er det nu, Buster. En fin ny gang gul. Åh nej! Det var ikke gul. Buster er blevet malet rød. Og jeg tror ikke, han har opdaget det. Se lige på dig selv, Buster. Du er en rød bus. Skynd dig tilbage til maleren. Sikke noget. Du har væltet alle dåserne. Hvordan kan du nu se, hvilken farve der er hvilken? Du må prøve. Åh, nej. Det er ikke den rigtige. Nu er Buster blå. Jessie ser meget overrasket ud. Ja, det er fordi, du er så blå, Buster. Måske bliver du gul denne gang. Stadig ikke gul. Nu er Buster grøn. Se, hvor forvirret Tony er. Fjerde gang er lykkens gang. Luk dine øjne og ønsk dig gul, Buster. Åh nej, Jessie og Scout kan vi stadig ikke genkende dig, Buster. Buster er nu blevet malet lyserød. Vent, Buster. Jeg tror ikke, at det er løsningen. Buster, den regnbuefarvede bus. Jeg ved ikke helt, om Robin kan lide det. Hvilken maling skal han vælge? En af dem må jo være den gule. Sandhedens øjeblik. Så lykkedes det. Det er bussen Buster, som vi alle kender. Med flot og skinnende ny gul maling. Det var sørme et farverigt eventyr. Hej med dig, Buster. Han skal ud og køre med Scout. Der har vi lastbilen Tony. Det ser ud til, at Buster og Scout vil køre efter Tony for at se, hvor han skal hen i dag. De har det bare så sjovt sammen. Fjollede Scout. Buster glemmer at holde øje med vejen. Pas på, Buster!
Det var nær gået galt. Se bedre efter, Buster. Du var ved at køre ind i Tony. Og se, der er et hul i vejen. Og Tony er på vej direkte imod det. Åh nej. Hullet har fået Tony større til at gå op. Pas på, Buster og Scout. De kasser er tæt på at falde ud. Og nu begynder de at flyve ud af Tony. Men det har Tony slet ikke bemærket. Og nu falder endnu en kasse ud. Wow, flot reddet, Buster. Der var du hurtig. Nu kommer der en til. Godt gået, Scout. Super. Åh nej, vær forsigtig, Scout. Scout har mistet herredømmet og glider af kørebanen. Hendes kasse er landet helt oppe i træet. Men se, Tony bliver nødt til at standse ved det røde lys. Så nu vinder I lidt tid. Hurtigt, Buster. Det haster med at få bragt kasserne tilbage. Det var smart tænkt, Buster. Nu skal I bare finde ud af, hvordan I får kasserne tilbage, hvor de hører til. Det ser ud til, at Scout har en idé. Godt tænkt, Scout. I kan bruge det bræt der som rampe. Ja, sådan. En perfekt måde at læse kasserne på. Flot samarbejde. Nu kan du lukke dørene, Buster. Og I nåede det lige inden lyset blev grønt. Og der kører Tony. Han opdager nok aldrig, hvor tæt han var på at miste alle sine kasser. Flot klaret, Buster. Flot klaret, Scout. Halløj, Tony lastbil. Tony holder vist ikke helt øje med, hvor han kører. Og se, det er frøen Frankie. Han vil bare lige sige hej. Pas på, Tony. Det var ved at gå galt. Åh nej, Tony har tabt nogle af sine pakker. Du må være mere forsigtig næste gang, Frankie. Tony var tæt på at ramme dig. Sådan en fræk lille frø. Se, Tony har kørt fra nogle af sine pakker. Det ligner en flaske boblebad. Og Frankie har vist fået en god idé. Ha! Se, hvor han ruller dig ud af. Hvor skal du hen, Frankie? Der kommer bobler ud af flasken. Hey, se, det er bussen Buster. Buster vil se, hvor Frankie er på vej hen. Nu kommer der endnu flere bobler ud. Det ser helt ud, som om at du har boblebriller på, Buster. Hej, Scout. Kom med på vores bobleeventyr her. Scout vil også lege i boblerne. Der er bobler overalt nu. Wow, flot hat, Scout. Du ser sjov ud med overskæg på, Buster. Jeg tror, Frankie er på vej mod dammen der. Den frække frø har vist fået en idé. Han ruller lige ud i dammen. Se nu bare der. Der er bobler overalt. Wow, han har lavet et boblebad. Se lige, hvor alle de boblende bobler bobler. Kom nu, Buster og Scout. Hop dog i. De har super meget sjov med at lege boblerne. Frankie leger, han er bobledammens boblekaptajn. Og her kommer Scout. Gør jeg klar til et kæmpe bobleplask, der bare bobler over det hele. Åh, hvor er Frankie blevet af? Der er han jo. Det er tid til at komme videre. Hej, hej, Frankie. Tak for et skønt bobleeventyr. Skoledagen er slut, og nu skal Scout aflevere klasseblomsten, som hun har taget sig af. Hvis tur er det nu til at tage den med hjem og passe på den? Hurra! Det er Busters tur! Buster kører super langsomt. Han vil være sikker på, at han passer rigtig godt på blomsten. Tid til at sige farvel til Scout og Ash. Wow, forsigtig, Buster. Der var det ved at gå galt. Buster er så glad for at passe på blomsten, at han har tegnet en tegning af den. Han har endda taget den med til middag. Men jeg tror ikke, den spiser gulerødder, Buster. Den skal bare have vand for at vokse sig stor og stærk. Men nu er det sengetid. Godnat, blomst. Næste morgen er Buster ivrig efter at komme i skole. Forsigtig, Buster. Blomsten skal jo nødig vælte. Åh, nej. Blomsten er ødelagt. Hvad laver Buster dog? Han gemmer den, for han er bange for, at han får ballade. Hmm.
Buster lader, som om han er syg. Men han har ikke feber. Nu er mor med. Buster har ikke lyst til at tage i skole med en ødelagt blomst. Han synes, han har svigtet dem alle. Men mor ved, hvad de kan gøre. De kommer bare blomsten i en helt ny krukke. Nu ser den endnu bedre ud end før. Sådan. Så god som ny. Buster kommer tilbage til klassen med blomsten. Alle synes, at den nye krukke er super flot. Godt gået, Buster. Nu er det Ashes tur til at passe på den. Hurra!